Hej alle sammen, hjertelig velkommen til endnu et afsnit af Min Kamp. Det er efterhånden noget tid siden, vi har haft et afsnit, og jeg synes, det er mega fedt at lave et igen. Som altid, jamen så det her serien, hvor jeg egentlig viser hele processen med det lange, store, kæmpe forløb, som jeg er i gang med PT. Og vi har været 8 eller 9 episoder igennem nu. Det er fuldstændig sindssygt, og det er gået sindssygt godt overall. Men jeg tænker egentlig bare, at I skal se, hvordan det faktisk de seneste sådan cirka 2 måneders tid har gået i forhold til mange forskellige ting. Der har været rigtig mange forskellige udfordringer og USA-tur og alt sådan noget. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang. Jeg er inde i en periode lige pt, hvor jeg skal være rigtig meget opmærksom på mig selv, fordi at lige i øjeblikket går det sindssygt godt, og det går over al forventning og så videre. Og nogle gange, for mig i hvert fald, kan det godt være en lille smule farligt, fordi jamen, så kan man godt spise lidt ekstra, eller så kan man godt lide det og det, fordi det går jo så godt, og så videre. Sådan har det i hvert fald været før i tiden. Jeg er meget opmærksom på det. Men også i forhold til, at sådan, man har tabt så mange kilo, som jeg har, så opbygger man også en selvtillid, hvilket er super fedt. Men den går også ind og måske kan være en lille smule, jeg vil ikke sige farlig, men fordi så tror man kan meget mere, og så bliver man overmodig og så videre, og så tror man lige pludselig, man kan meget mere, end man reelt ikke kan, og så stopper man med at spise, og så træner man måske mere, end man kan overskue, og så videre og så videre. Så jeg er inde i en periode lige nu, hvor det går sindssygt godt, men jeg skal også passe på mig selv og virkelig sådan være opmærksom på de her ting her, fordi det er nogen, der godt kan spille et lille push. En ny uge er startet, og jeg har lige været på vægten, og jeg har taget 400 gram på, hvilket er okay, det er fint nok. Normalt, når jeg har været ude og dyrke rigtig hård motion, som jeg har, og jeg har cyklet det her storebæltsløb, jamen så nogle gange har jeg en tendens til at tage en lille smule på, så det er ikke fordi, det påvirker mig super meget. Og så kan det også være, det kan være sindssygt mange faktorer, der spiller ind der. Så det er egentlig okay, og vi går snart ind i USA-tur, som jeg er meget spændt på, fordi de seneste 2 gange, jamen der er gået totalt apeshit med maden, fordi de bare har så sindssygt meget lækker mad derovre, og det er ferie, og man slapper af, og man hygger sig ekstra meget og sådan noget. Så jeg tror ikke, det bliver ligesom de seneste par gange, hvor det nærmest jeg har fået ædeflip og sådan noget, fordi jeg er et andet sted i dag, men jeg vil stadig gerne hygge mig, fordi det er en speciel tur, og det er en tur, der ikke sker så tit, at man kommer til USA, så derfor vil jeg også gerne nyde livet, og det synes jeg også, man skal. Man ikke skal være hård på sig selv 24/7, men også har noget frihed og har nogle mulighed for at gøre, hvad man har lyst til, og spise det, man har lyst til, uden at skulle tænke over, om man skal passe på og så videre, men man stadig også bare husker at leve sit liv, for det skal man fandme også. Så er jeg altså i USA, og i forhold til maddelen, som har været et forholdsvis stort tema for mig, fordi at ja, vi er i USA, og der er noget sindssygt lækkert mad, jamen så inden jeg ligesom tog afsted, lagde jeg ligesom en plan for, hvordan det her det skulle komme til at gå og så videre, og jeg tænkte, det nok skulle gå rigtig fint og så videre, og jeg må i hvert fald sige, at jeg er godt nok blevet mere, ikke udfordret, men fristelserne har da været større, efter jeg er kommet over og virkelig se alle de fuldstændig sindssyge ting, de har, fordi alt er bare så meget mere lækkert, end hvad jeg er vant til, og større og vildere og bedre og alt sådan noget. Så efter jeg er kommet herover, jamen så er det godt nok blevet udfordrende, men jeg synes egentlig, jeg har klaret det rigtig godt indtil videre. Nu har vi været her cirka 4 dage, og jeg har rigtig stor fokus på mængder frem for nødvendigvis det, jeg spiser. Selvfølgelig skal det også være okay, det jeg spiser, men det er mere mængderne. Så lad os sige, at jeg spiser burger, jamen så i stedet for at spise 2 eller 3 burger, som jeg havde gjort for, lad os sige 2 år siden, jamen så spiser jeg måske kun 1 eller måske 1,5, eller køber en burger, og så måske noget andet til. Så virkelig har fokus på mængderne, sådan så jeg stadig nogenlunde kan holde mig inden for mine kalorier, så jeg ved, at jeg nogenlunde, jeg tæller ikke kalorier, men sådan, jeg ved nogenlunde, jeg har nogenlunde det om for mig, jeg skal have for at kunne holde, før vægten egentlig går ned, og jeg holder sådan det mål, jeg har sat og så videre. Så indtil videre går det rigtig fint. En af de ting, jeg har haft rigtig mange problemer med, fordi jeg er en rimelig stor fyr og så videre, det er faktisk snorken. Og det har været rigtig slemt, da jeg vejede, jamen mit højeste, kan man sige, og kunne jeg nærmest ikke sove sammen med andre i forhold til for eksempel Ronnie eller en anden kammerat, hvis vi skulle ligge på hotelværelse sammen, eller i samme camper og så videre. Og fordi jeg har tabt mig så meget, som jeg har, jamen så er det faktisk blevet så godt nu, at mig og Ronnie, vi kan for eksempel ligge i samme camper, uden at han får sindssygt dårlig nattesøvn. Så det er også bare en af de ting, der gør, at ens livskvalitet også bare bliver forøget, fordi det ikke helt bliver lige så besværligt og så videre, så det er jo bare sindssygt fedt, at vi nu kan sove i samme camper og så videre, fordi jeg ikke snorker lige så meget, fordi jeg har tabt de her kilo, og de hjælper rigtig meget på snorken, i hvert fald for mit vedkommende, så det er jo bare sindssygt lækkert. Så er vi altså på et stort hike her. Det har faktisk været rigtig meget tema på den tur her, hvilket er perfekt. Vi har gået sindssygt meget. Vi ligger faktisk på et gennemsnit på hele turen, 15.000 skridt per dag. Så har der selvfølgelig også været nogle, hvor vi har gået plus 25.000 og så videre. En af de nye tiltag, jeg har sådan prøvet at få ind, det er at drikke sindssygt meget vand. Og jeg satte et mål om at drikke cirka 3 liter om dagen, hvilket passer meget godt i forhold til kropsvægt og sådan noget. Det kan man beregne, hvor meget man så skal have. Og det skulle gå meget godt.
kan nemlig scanne det smart ind i min Samsung Health app, hvor hele tiden kan holde øje med, hvor meget jeg har drukket og sådan noget i statistikkerne. Det er mega fedt. Det er altså en god tur her. Fantastiske omgivelser. Mega fedt. Jeg er stadig i USA og beslutter mig for at give mig selv en god udfordring her på en af de sidste par dage. Jeg har simpelthen hiket op i sådan et fuldstændig vanvittigt område med sådan, de er ikke så lange bakkerne, men er 20-25% sindssygt hårdt. Mega godt for pulsen. Det er sådan en skide god høj intensity træning her. Og det er vildt på at tænke på, at det her ville jeg aldrig være kommet op af for bare et år siden, halvandet år siden. Så hold da kæft, der er sket meget. Mig fordi jeg er blevet lettere, men også fordi jeg er blevet langt bedre form. Og det er virkelig, altså det, jeg kommer op på makspuls her. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg ved ikke, om I kan fornemme stejlheden. Det kan I ikke, men det er sindssygt. Jeg er kommet hjem fra USA og har været på vægten, og jeg har tabt lidt over 2,5 kilo, hvilket er fuldstændig sindssygt. Altså, jeg havde godt lidt set den komme, fordi at vi var sindssygt gode til at dyrke motion dernede. Og hele maddelen synes jeg selv, jeg klarede rigtig, rigtig godt med at have fokus på mængder og så videre. Og som vi ved, jamen, så har jeg haft det lidt meget det der alt eller intet på mine rejser i forhold til maddelen, fordi der som regel er noget sindssygt lækker mad og noget mad, man ikke er vant til at få. Specielt med USA, som jeg også godt ved. Så der var egentlig bare fokus på mængder, og det synes jeg egentlig, jeg har klaret sindssygt godt. Og jeg vidste, hvis jeg holdt mig nogenlunde inden for mine kalorier, jamen så alt hvad jeg lavede motion og sådan noget, det var bare plus på kontoen, så det er jo bare sindssygt fedt. Så det er gået over al forventning og viser egentlig bare, hvor langt jeg er kommet rent mentalt og sådan har mere ro og indre ro og styr på tingene. Jeg er kommet så langt med mig selv og min mentale træning, så det er bare sindssygt fedt at kunne se, at det giver på det. Man kan sige, at nu starter det hårde arbejde også med at komme tilbage til de faste rutiner, efter jeg er kommet hjem her. Det kan nogle gange også godt være lidt svært for mig, så det skal der bare skis gas med, og så komme ind i de gode rutiner. Så mange af jer ved, så går jeg jo hos en psykoterapeut, og det har jeg gjort de sidste 3 år, hvilket er fuldstændig sindssygt. Det er nok det bedste, jeg har gjort for mig selv nærmest nogensinde. Jeg går stadig hos den, fordi der stadig er mange mentale ting, som jeg arbejder med. Det kan være konflikter, det kan være ting, hvor jeg ikke får sagt fra, det kan være madting, det kan være udfordringer på arbejdet, det kan være mange ting. Og de udfordringer, jeg så nu har, får vi analyseret sammen, hvilket gør, at jeg ligesom får et større forståelse for, hvorfor jeg reagerer, som jeg nu gør, og når det er konkrete situationer, jamen så kan vi arbejde på dem i forhold til, hvordan jeg skal håndtere det næste gang. Hvilket er super fedt at gøre, at jeg kan komme videre og så videre. Jeg er jo kommet rigtig langt, takket være hende, så det er klart det bedste, jeg har gjort for mig selv rigtig lang tid. Det kan godt være, at det er lidt pricey med psykoterapeuter og psykolog og så videre, men det er den bedste investering, jeg har givet mig selv, og jeg vil aldrig være kommet der, hvor jeg er i dag, uden en psykoterapeut. Så hvis du er samme sted som mig, og måske har haft nogle af de samme udfordringer, som har, så kan det være, at måske det kan gøre noget, fordi som regel, så starter det altså med det mentale og en forståelse for, hvorfor det er, man gør de ting, man nu gør. Så det kan jo måske være et lille tip herfra, fordi det virkelig har gjort sindssygt meget for mig. Efter jeg er kommet hjem fra USA, jamen der har jeg haft nogle svære dage og nogle dage med kontroltab. Jeg tror, jeg har presset citronen lidt for meget her på det seneste, og specielt på den her tur her, fordi det var så vigtigt for mig at nå de mål, jeg havde med den tur her. Og jeg tror egentlig, efter jeg er kommet hjem, og jeg har haft nogle dage, hvor jeg har været alene og så videre, jeg tror, jeg havde brug for at give totalt slip, fordi jeg havde presset citronen lidt for meget. Og det er jo også rigtig interessant, men også lidt svært, fordi jeg har haft nogle kontroltab situationer, hvor jeg ikke rigtig har kunnet styre det. Normalt har jeg vel kunne stoppe det og så videre, men der har været nogle, hvor jeg så har spist et normalt måltid, og så efterfølgende har jeg overspist i noget andet, og mængderne har været større og sådan noget. Så det har været lidt svært lige at skulle komme oven på det, men heldigvis er det gået godt, og fordi at jeg har gjort det her så lang tid, som jeg har gjort nu, og jeg kender mig sig selv godt nok nu til, at der går ikke særlig lang tid, før jeg ligesom kommer tilbage, og nu er jeg kommet i en rigtig god rutine, efter jeg er kommet hjem, hvilket er selvfølgelig det vigtigste. En ny uge er startet, og en ny vejning er taget, og igen har jeg tabt mig omkring 1 kilo. Jeg synes, det er ret fedt, at selvom jeg måske ikke har haft den bedste uge sidste uge og sådan noget, så har jeg alligevel formået at tabe mig alligevel. Det er ret vildt faktisk, og sådan lidt overvældende, at det bare
går så sindssygt godt. Så jeg skal også huske at lige stoppe op og bare sige, det her jeg gør nu, det er fucking godt. Og være glad for, hvor langt jeg er kommet. Altså, det er helt sindssygt. Så fantastisk måde at starte ugen på. Alt går godt. Selvfølgelig er der nogle svære perioder og udfordringer og sådan noget, men overall så går det, som det skal. Jeg har lige taget en FTP-test på min racer her, og det gik faktisk sindssygt godt. Til dem, der ikke ved, hvad det er, jamen så er det, hvor mange watt du kan træde i en given periode. Jeg mener, det er sådan noget 20 minutter eller sådan et eller andet den stil. Og jeg har faktisk forbedret den. Jeg er gået fra 220 watt til 245, hvilket er ret vildt og ret voldsomt. Og det er fra da jeg fik den her home trainer her, så der er altså sket virkelig meget. Og jeg synes, der er stadig rigtig meget, og jeg faktisk prøver her de næste par uger at køre 3 gange om ugen, i stedet for 2, som jeg har kørt det seneste halve år. Så nu prøver jeg lige at give den en ekstra gang, for at komme selvfølgelig i bedre form, men også fordi jeg bare synes, det er fucking fedt, og jeg elsker cykling, og det er en hobby for mig, så jeg synes ikke, det er slemt i hvert fald lige nu, og jeg er nødt til at sidde på cyklen, så det er bare verdensklasse. Holy shit, folkens. Jeg har lige kørt op Alpe d'Huez. Holy shit. Jeg har trænet i sygt lang tid for at kunne køre over den, fordi den er så pisse hård. Også på grund af min vægt, fordi Rear Swift, jamen der kan den simulere det, som vil det var i virkeligheden. Og det er stort set den samme som i virkeligheden Alpe d'Huez. 12 km, gennemsnit på fuldstændig vanvittige procenter. Det tog lidt over 100 minutter at komme op. Helt smadret, fuldstændig brugt. Over 1000 højdemeter. Jeg har aldrig kørt så højt før. Jeg har lige været på vægten, og jeg har taget 400 gram på. Jeg synes, de seneste 3-4 uger har været sådan lidt sværere i forhold til sådan balancegangen. I og med, at jeg har tabt mig ret meget, jamen det gør også, at mit ligevægtsindtag er blevet ændret, kan man sige. Så jeg har haft sådan lidt svært ved sådan at finde den perfekte balancegang i forhold til det, og i forhold til et kalorieunderskud. Hvor meget jeg egentlig skal spise, før jeg rammer et kalorieunderskud. Også i forhold til motion, fordi jeg dyrker meget mere motion, end jeg gjorde for, lad os sige, 4 måneder siden. Så jeg har sådan lidt svært ved at finde sådan den perfekte opskrift på, at jeg taber, uden det går for hurtigt, og uden det bliver for svært, men heller ikke, at jeg så øger i forhold til kilo og så videre. Så jeg prøver sådan her de næste par uger sådan at finde den perfekte opskrift nu, at jeg har tabt mig så meget, jamen så skal der skrues lidt på tingene. Og det er jo bare sådan nogle ting, hvor man tager med og prøve sig frem og finde ud af, hvad der fungerer. Jeg skal virkelig prøve nogle gange at stoppe op og se, hvor langt jeg er kommet med min cykling. Altså det er helt sindssygt fra da jeg stoppede tilbage i 15 eller 16, hvor jeg var i rigtig god form og cyklede mange gange om ugen og cyklede motionsløb og cyklede i klub og alt sådan noget, til nu. Der er sket sindssygt meget. Jeg har haft de seneste 5-6 år, hvor jeg har prøvet at komme tilbage, men det har været så svært, fordi at jeg hele tiden har sammenlignet mig selv med den gang, og jamen, jeg var så god den gang, og jeg cyklede så meget, og jeg kunne træde så mange watt, og jeg kunne cykle så stærkt og så videre. Og så har jeg mistet motivationen, fordi jeg kom til at sammenligne mig for meget med den gang. Og det skal man ikke. Jeg er så glad for, at det endelig har lykkes efter så mange år, jeg har prøvet. Jeg tror, det vigtigste, jeg har kunne lære for den tid, er at sætte forventningerne helt ned. Og der er ingen grund til at sammenligne dig selv med den gang, fordi du er et andet sted nu, og hvis du har holdt en rigtig lang pause, jamen så er det noget, der skal bygges op. Og sætte forventningerne helt ned og sige, det er okay, jamen vi tager det bare stille og roligt, ikke stress for mig over det, det gjorde jeg, og grund til, at jeg ikke kunne holde det. Så det er sindssygt fedt, og jamen, i og med, at jeg har trænet det sidste år på cyklen fast, jamen så vil jeg faktisk sige, at jeg er oppe på samme niveau, hvis ikke bedre. Jeg kan træde flere watt, og jeg kan cykle stærkere, end jeg kunne dengang. Man kan sige, at jeg var lettere dengang, og fordi jeg ikke var så gammel. Men jeg vil sige, at jeg er i bedre form, end jeg var dengang, hvilket er fuldstændig sindssygt. Det er selvfølgelig ikke det vigtigste. Det vigtigste er, at det er blevet en del af min hverdag, og det er noget, jeg gør fast, og noget, jeg synes, der er pissefedt, og det er en hobby for mig, et sted, hvor jeg kan koble fra, og så selvfølgelig også dyrke en masse motion. Det var altså lidt omkring, hvad der er sket her de seneste 2 måneders tid. Der er sket rigtig mange ting. Mange spændende udfordringer og op- og nedture og mange positive ting og alt sådan noget. Som altid, jamen så gør vi ligesom en status, kan man sige, i forhold til sådan min tal og min vægt og alt sådan noget. Og det tænker jeg egentlig bare, vi skal kigge på. Så har vi altså Samsung Health Up, som jeg bruger til at registrere jamen, al motion og vægt og alt sådan noget. Det fungerer godt med mit ur og i forhold til den vægt, jeg har og alt sådan noget. Så det er mega nice.
Men hvis vi går ind på vægten her, så kan I altså se lidt, hvordan det er gået her. Hvis vi tager de forskellige vejninger, som I kan se på kurven, jamen så går den nedad, og lidt opad og lidt nedad. Og generelt, jamen så har det faktisk gået rigtig, rigtig godt. Så vi er kommet til oktober nu, og jeg havde sådan lige en svær periode her, der kan I se, der er det faldet lidt, og så er det gået lidt op igen. Hvilket selvfølgelig er forventeligt, og i forhold til de ting, der er sket og alt sådan noget her. Men generelt en kurve, som hedder nedadgående, hvilket selvfølgelig er mega fedt. Den sidste vejning, jeg har taget, jamen det er faktisk i dag, når den her bliver optaget, og den siger altså 122,6 folkens. Det er sindssygt fedt. Altså det er virkelig, virkelig overvældende og sindssygt fedt, jamen, at det går så godt, og jeg er kommet så langt ned. Det skal selvfølgelig ikke kun handle om vægten og alt sådan noget, men det betyder alligevel en del, og det giver altså nogle ekstra motivationsboost. Man har sat et mål om at komme herned, og hvor langt jeg egentlig er kommet med hele det her projekt her. Og det betyder altså også, at jeg har tabt 30 kilo nu, fra jeg startede tilbage i september sidste år og så til nu, hvilket er sindssygt fedt og virkelig, virkelig nice, at det går så sindssygt godt. Selvfølgelig er der ups and downs og svære perioder og alt sådan noget, men generelt overall, jamen så går vægten ned, og jeg dyrker så meget motion, som jeg gør, hvilket er super fedt, og jeg har fundet ligesom min vej og min rigtige måde at gøre det på, uden det bliver et quick fix, og det bliver mig, der skal tabe mig sindssygt hurtigt, og jeg har gjort det på min helt egen måde, i mit helt eget tempo, og det har altså også gjort, at jeg har kunne holde det i sindssygt lang tid, og det ligesom er blevet en del af mig, og det er blevet en rutine, og det er endt med, at jeg ikke tænker over de ting, jeg nu gør, for eksempel at cykle 3 gange om ugen, eller at spise det, jeg nu skal, for jeg ved, at jeg rammer et kalorieunderskud, så det er bare sindssygt fedt. Så jeg håber, I kunne bruge den her video til et eller andet. Hvis I har nogle ting, I gerne vil have, at jeg skal fokusere på at snakke om, måske mit perspektiv på det, jamen så er I meget velkommen til at skrive ned i kommentarfeltet. Ellers vil jeg sige tusind tak, fordi I så med, og så ses vi til min næste video.